Hej og velkommen til. Mit navn er HiGames.dk, og i dag spiller vi Euro Truck Simulator 2 multiplayer. Det er episode 7 af Euro Truck Simulator 2. Jeg fik afleveret lasten, men i sidste episode det blev jeg fik afleveret. Og den buggede. Den sagde, vi tjente ikke en hat på den, fordi den sagde, vi var 900 eller andet timer om det. Nu må vi så se, om det gør det samme med den last her også, og hvis den gør det, så spiller vi ikke online mere i Euro Truck i Let's Play. Så bliver det altså en single player Let's Play. Så desværre. Tjener ikke noget på den. Hvis den gør den samme her, så og den næste og i. Hvis den gør det i den her episode og episode 8, så bliver det en ny Let's Play altså. Det er ikke en ny en, her spiller vi single player i Let's Play. Kør så lille Scania, du kan sagtens trække til. Du er jo en Scania. Det var en dag. Og her i episode 8, der må I gerne skrive i kommentarerne, hvad jeres yndlingslastbil er for en. Jeg har ikke som sådan nogen yndlingslastbil. Men hvis I har en, så skriv det dernede i kommentarerne. Der vil sikkert et link dernede i description til, hvor I kan downloade multiplayer-delen, hvis I gerne vil have den. Det kræver dog bare, at I har Euro Truck på Steam for at spille multiplayer. Og ja, der kommer også små lag spikes i den her episode, desværre. Ikke der. Jeg har ikke fået det rettet endnu. Eller fået lavet lidt på det. Det er her vi skal dreje, så vi skal blinke. Og så siger vi dreje. Det gik jo perfekt, det ting der jo. Så skal vi også dreje herop. Starten der. Og hvis der også er nogen af jer derude, der har det problem, som jeg så, jeg havde med traileren i sidste episode. Hvis der er nogen af jer derude, som også har oplevet det problem, men ved hvad problemet er, og hvorfor den gør det, så må I gerne skrive det i kommentarerne også. Det var en roser, det der. Det er sgu en roser. Mixband. Man. I må også gerne meget skrive. I må også skrive om, eller I skal like den video her, så kommer der mere. Hvis I liker mine videoer, så kommer der mere af den slags videoer, som I likede. Men som også sagt i sidste episode, min Formel 1 Let's Play, der kommer flere afsnit af den, også af Warfront og World of Warships. Men indtil videre, herfra der bliver det fra den 3. af, der begynder jeg at optage noget Warfront og World of Ships. Og så kommer der mere Euro Truck og Formel 1 den 10. når jeg kommer på efterskole igen.
Jeg starter på efterskole den 9. og så begynder jeg optage den 10. Wow. Så bliver det så spændende at se, hvem min roomie er på den efterskole. Eller på efterskolen. Jeg gik der også sidste år. Meningen var, at jeg skulle have startet for allerede et år siden med at lave YouTube. Men jeg vidste ikke, hvad problemet var med OBS, siden jeg ikke gad at lave mine videoer til videofiler. Men det fandt jeg så ud af. Det var fordi OBS den stod på livestreaming og ikke optage. Så det fandt jeg så ud af i år, og nu begynder jeg så at optage videoer. Og så regner jeg med, at kanalen bliver større, når jeg begynder at starte på efterskole. Så ja. Det var det håber den gør. Håber vi kommer op på de der 10 abonnenter. Inden der er kun en måned i hvert fald. Og så er det jo i morgen. Der er guldtuben jo. Jo man, der er guldtuben i morgen. Det skal være se kl. 8 i morgen. Og når den her video kommer ud, den kommer ud den 2. august kommer den her video ud, det vil sige dagen efter guldtuben har været. Guldtuben den kommer den 1. august. Og når jeg optager den her video, så er det den 39. juli. Så er vi næsten haft 2 måneder sommerferie, alle os børn. Men vores forældre, de bare knoklet, så vi er bare fri. Og alle vores forældre, vi er ikke skulle have arbejde, vi er bare fri. Ja, jeg har i hvert fald gjort. Så så vi skal lige over i vores egen vejben igen. Sådan. Skal vi lige tjekke om nogle flere snart eller ikke. Men vi kan da være lidt frem, have lidt fremme i lidt tid, dermed kommer flere. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, det er blinke ind i inderbenene. Der kommer en players. Det er over i den anden vejbane. Jo, lad os se, hvad det er for lastbil, han kører i. Ej, det var deroppe. Jeg tror det var en Scania, han kørte i, en blå Scania. Så vil en frem til, at man må ny players. Jeg tror, at der kommer nogle nye players i forløbet. Benzintank 500 meter. Ja, og vi har allerede kørt 1 kilometer. Ja. Der står, der kommer en... Der står en benzintank 500 meter. Okay. Det var en Volvo. Det ligger Volvo. Der står, der vil komme en benzintank om 700 meter. Vi har kørt 10 km nu. Og det kører langt over 500 meter. Men skal vi ikke lige køre igennem benzintanken der, bare lige få den orange streg der igennem den også. Så tager vi lige turen igennem rastepladsen her. Jo. Det er rallykørelse det her jo. Det er rally. Det går jo. Går flyvende her. Så har jeg sige på unlocket den. Sådan der, bro. Jo, JPK. Og I må også gerne skrive noget kritik, vi snakker om. Kritik
Jeg kan jo ikke udtale dit ord. Men jeg tror, jeg mener noget kritik. Du må gerne skrive noget kritik. Der var det. Om mine videoer. I kommentarerne. Læk. Men skriv noget kritik i kommentarerne. Og så hvis der er noget, synes jeg skal gøre bedre mine videoer. Men jeg kan ikke gøre min lyd bedre, end den er nu. Den må blive, som den er nu, indtil jeg har fået købt mig et Logitech G920 og en gearstang til. Jeg køber det nye Logitech, der er kommet på markedet. Jeg skal have det nye, jo. Så efter jeg købte det her, det er ret, og gearstang, jo, så tror jeg, ja, så vil jeg faktisk begynde at spare op til en studiemikrofon. Og så vi får noget bedre lyd på videoerne også. Så indtil videre, der må I nøjes med den lyd, som er på videoerne nu. Og så må I overleve til 3-4 måneder, 4-5 måneder frem med den lyd, der er nu. Og så har jeg også sandsynligt en ny studiemikrofon. Eller hvis der også er nogen, der har en studiemikrofon, som de gerne vil sælge mig for makspris 2.000 kroner, som virker, den virker ok, så vil jeg gerne købe den. Eller så skal vi ikke finde noget først. Det er kun hvis jeg gider at sende den. Som sagt, jeg starter jo snart på efterskole, og der kan jeg kende, eller kan jeg få min mor til at gå ud og hente den. Hvis der er en, der har en enkelt til for maks 2.000 kroner. Så ja. Legetøj for BR. Ja, legetøj for BR. Det kan vi. Hvad laver han? Hvad fanden ligger han? Laver han og zigzagger mellem de der kejler der? Han var lige ved at køre ind i os jo. Sikke et svin, altså. Prøv at køre lastbil ordentligt. Men nu begynder det også at lagge lidt. På grund af at vi kommer ned til hvor der er mange players. Og vi drejer så ned her, for jeg vil gerne lige unlocke det der spørgsmålstegn, så vi kører lige bagom, der hvor vi skal aflevere lasten. Fordi jeg tror at det er en wow, jeg må lige undskylde det der bange igen. Det er i kameraet. Den her klikker ordentligt, når jeg skal skiftere. Jeg tror nemlig at det er en lastbilforhandler. Så den kører vi lige om at få unlocket. Og vi kommer selvfølgelig lige til det røde lys. Nej vel. Nej, så rammer jeg autoværnet. Når jeg lige har snit autoværnet, det skal dreje rundt i sving. Det er virkelig bare 19, jeg gør det. Kom nu, skift. Skift. Wow, hvad skete det for den players derovre i den orange lastbil? Bukkede lige lidt. Skift nu. Sådan der. Så ret, jeg må få noget. Hvad laver du? Hvad fanden laver han ham der? Ej, en idiot. Hvis du skal spille online, så prøv at køre ordentligt. Det er lidt til at blive sur over det der jo. Nu fik jeg jo skade på min last, men nu tjener vi jo ikke så mange penge jo.
Fucking idiot. Hvor er det der irriterende, er der nogen der ikke kan finde ud af at køre lastbil? Jeg ved ikke hvorfor han er så ved det fedt anlukket. Ej, en idiot. Det er lige til at blive rigtig sur over. Mere end jeg i forvejen. Wow, hvad laver den trailer der? Wow. Det er lige der er fucket med den. Sådan der, så er den forbi. Oh my Jesus Christ, der er bare nogen der ikke kan finde ud af at spille Eurotalk. Sådan der. Ja, vi får lidt XP. Men like, subscribe, ses vi i næste video. Peace out.